Deodorater. Rollatordiktaturet dage er talte. Alt for længe har vi unge i Ikast-Brande Kommune skulle lægge under for beslutninger taget af gamle nedre mennesker. Det her, det må stoppe nu. Ikke længere vil vi nøjes med senioraktiviteter. Ikke mere bingo, ikke mere frokostjazz. Det her kan vi gøre meget bedre. Det fænomenale Ikast-Brande Ungdomsråd har altid kæmpet for de unges rettigheder. Hvem husker ikke Ikast-Brande Ungdomsrådets kamp for gratis busser i lokalområdet? Hvem husker ikke de uforglemmelige koncerter i Bakkevig? Kunne du også godt tænke dig at gøre en forskel her i Ikast-Brande Kommune? Så mød op på Hotel Medi den 30. januar kl. 17.00. Kommunen har brug for din indsats. De unge har brug for din indsats. IBO har brug for din indsats. Du har brug for din indsats. Spørg ikke, hvad kommunen kan gøre for dig, men hvordan du kan bruge kommunens penge på noget fedt og kreativt. Kreativt.